det bliver konge at komme i gang igen efter en lang vinterpause. Så noget vi alle sammen ser meget frem til. På lørdag begynder forårssæsonen i U17-ligaen og U19-ligaen efter en lang opstart. Vi har haft en masse med Superligaen på træningslejre, og vi har haft en masse med landsholdene. Så det har været en opstart, hvor vi 85% af tiden ikke har trænet med hele holdet. Så en lille smule kaotisk har det været. Vi har jo haft en 7-ugers opstart nu, som må nå ud i den første turneringskamp. Og så håber jeg selvfølgelig at se, at det vi har arbejdet på i de 6-7 uger, at det kommer til udtryk i den første turneringskamp. Og det her, det er spilleplads nok. Første turneringskamp er for begge holds vedkommende en udekamp mod AGF. Det bliver spændende, helt klart. Vi glæder os. Vores spil har været, det har været meget mere offensivt, og det er meget mere flydende, som vi spiller mere flydende. Og det er helt klart, det er meget spændende, den måde vi spiller på. I vinterpausen har der været trænerskifte på begge hold. For U19-ligaholdet er David Olsen blevet træner. Ja, langt ud, spil i stregen, det kommer sgu også i kamp. Der er ikke en stor forskel, og man har jo 17 og 19 for metodikken, og trænings, hvad hedder det, loaden og sådan noget er den samme. Så det har, selv den del med at skifte hold, er gået smertefrit. Vi havde ham i U17 også noget lettere, hvor det gik rigtig godt, hvor han var med til at vinde medaljer med os. Så det er en træner, vi kender rigtig godt. Selvfølgelig er der nogle trænere, som ligesom har nogle lidt andre holdninger, end andre træner har, men det er stadig sådan samme principper, vi spiller efter og sådan noget, så det er ikke noget, der sådan kommer til at påvirke at spille særlig meget. På U17-ligaholdet har Nikolaj Hørby overtaget tøjlerne fra David Olsen, og holdet har med flere sejre i opstarten fortsat den positive kurve fra efteråret, hvor resultaterne blev bedre og bedre, som efteråret skred frem. Yes! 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 Sådan! Vi har meget mere selvtillid i vores spil. Vi scorer flere mål, og ja, det bliver spændende også, ja. Vi kommer lidt på bagkant et efterår, hvor at resultaterne ikke har været gode, men hvor at udtrykket på træningsbanen faktisk har givet ønsker om mere. Så jeg håber og tror og forventer, at vores forår det bliver en lille smule mere positivt i den resultatmæssige retning, men at vi stadigvæk arbejder lige så grundigt og godt, som vi har gjort i efteråret. Mens U17-ligaholdet i øjeblikket indtager 12. pladsen, ligger AaB på 2. pladsen i U19-ligaen. Ambitionen er stadig den samme. Altså, vi skal have et modent udtryk. Vi er ikke blinde for, at vi ligger, hvor vi ligger. Og vi er ikke blinde for, at det godt kan blive rigtig, rigtig sjovt til juni. Men leverer vi ikke præstationerne til træning, leverer vi ikke præstationerne til, hvad hedder det, til kampene, jamen, så bliver det til noget knap så godt. Men kan vi nu levere varen? Og så ligesom til de der guldmedaljer, som vi alle i truppen helt vildt gerne vil vinde, så det er 100% vores målsætning.